Third will be the referee, Jan Christensen. Introducing to first, a fighter in the red corner, wearing white trunks with gray trim, weighing at 72.6 kilograms. His record stands at 31 victories and 4 defeats, including 22 KO wins. He comes to us from Barranquilla, Colombia. Please welcome Francisco Cordero. And introducing his opponent in the blue corner, wearing white trunks, weighing at 72.5 kilograms. His record stands at 12 victories, 1 defeat, including 3 KO wins, hailing from Copenhagen. Please welcome Abdul Qantan. Qantan er 6-dobbelte Danmarksmester Abdul Qantan, som er professionel i 2012 og en del af Nordic Fight Night cirkuset tilbage i februar 2014. Og siden bokset 8 kampe med de her Nordic Fight Night stævner. 13 i alt er det blevet til, og Brian, det er jo altid med Abdul Qantan, det her fysiske aspekt, som jo har drillet ham. Ja, det er jo fuldstændig ret i, og det er jo en gåde for både mig og for alle andre, at hvordan man pludselig kan brænde så voldsomt ud i en kamp, som man i virkeligheden burde styre. Og det boksemæssigt kan der ikke peges fingre af, men det er det der igen. Hvorfor pokker går han lige pludselig træt i tredje omgang? Det er et spørgsmål, som jeg tror, han selv er bekymret over også. Men modstander her jo, som jeg kan se i ringhjørnet hos ham, åbenbart bor i Spanien, da han har Atocha Arantxa Sánchez i ringhjørnet. En træner, som jo har været særdeles ubehagelig for flere danske boksere, der har haft ham i ringhjørnet. Så en dygtig træner. Og sekundanten til Qantan kan i hvert fald huske ham, da han havde Michael Rask i 99 møde. Javier Castellejo i Spanien var det også Sánchez, der var med til at gøre det surt for en dansker der. Mange år tilbage, godt nok. Og som sagt, 31 sejre ud af 35 kampe for Cordero. Ja, 22 på knockout, men det skal så også siges, at som vi kan se på ham, så er det ikke hans oprindelige vægtklasse, det her. For kun 5 år siden boksede han 5 vægtklasser mindre. Altså i boksede en interim VBA-titelkamp i fjervægt. I super fjervægt, undskyld. Så det er altså mange kilo, han har været, da han var trimmet og var i kanonform. Så må bestemt ikke have power til at kan matche Abdul Qantan her i mellemvægt. For det er ikke muskler, han har taget på, det kan vi godt se. Og det er julesolet, der har fået tidlig indtog på kroppen af Cordero. Ja, det er mellemvægt 72,5, som Qantan han vejer. Det er trimmet med masser af muskler. Men de 72 kilo, som colombianeren vejer, det er ikke muskler, det hele. Et opgør sat til 8 omgange i mellemvægt. Og spørgsmålet er, om Qantan kan økonomisere med sine kræfter. Kan holde til potentielt 8 omgange, hvis det skulle komme så langt. Er der en modstander, der har tabt? Jeg synes, det er en fornuftig del gang. En glimrende match, men også af Sauland, at vi vil se nu, Qantan vil se en rutineret modstander her også, og en, der kan bokse selvfølgelig. Men jeg tror, at hvis han ikke gør det godt her, Qantan, så tror jeg, at de begynder at løbe ud for tålmodighed med Qantan, fordi at ham skal han dominere, en mand, der kommer i fase, så laver en vægtklasse. Og kontrollerer opgøret. Limmerne bokser Abdul Qantan. Skal ud og bevise, at det var en enlig svale, nedladet til Kost Potolit i Frederiksberghallerne. Ja, det var et grimt ubehageligt oplevelse for ham der. Men i hvert fald første omgang til Qantan. Og fornuftigt nok starter han jo ud stille og roligt. Og han har i sit ringhjørne Søren Larsen, en rutineret boksetræner, har jo også. Har det Tyson Fury, der står bag ved, eller ligner han her bare? I hvert fald lige så højt. Og ikke slå forbi ham. Åbningsmomenter for omgangen her fra Abdul Qantan. Træffer sin modstander med flere lejligheder. Og jeg husker over udefra, godt se. Masser af plads. Bare
blev testet fra top til tå efter nederlaget i Frederiksberghallerne for at finde ud af, om der var en eller anden fysiologisk grund til, at det gik, som det gik. Ja. Men jeg ikke kunne finde frem til noget som helst, der kunne ligesom sætte en streg under, at det var det, der gik galt. Ja, vi var mange, der var dybt overrasket og rystet. Selvfølgelig, det var en meget stærk fiskmand. Katap rent teknisk boksemæssigt har fuldstændig styr på, at man pludselig går død, og det skal man ikke mod en franskmand. Det er et skidt tidspunkt. Nu er det mod en colombianer i Brøndby. Han har flest succes, når han kommer med højeren. Han får til at variere det. Katap. Ja, det er godt. Det er en god idé at prøve at hele tiden en masse dernede i madkassen i starten af kampen her. Flot slag. Overkorten. Ja, det var ikke engang. Det var faktisk fra et drej. Ja, det var flot slag. Det var meget flot. Går lige rundt om sit bytte, der står centralt placeret i ringen. Og afventer Kataps udspil. Han har den helt rigtige afstand derinde. Ja. Den her har gjort ondt. Han løber sig ingen steder, som vi så i den første kamp med Dina, der havde hun modstand. Der løb ham her. Han løber ingen steder, så han står der simpelthen bare. Det er en julegave til Katap det her. Skal han bare passe på, at han ikke forhiver sig og holde sin tålmodighed, som han har gjort så fint her. Dejlig jab. Der var plads igen til den dybe til leveren. Så nok komme igen. Ikke meget at skyde med indtil videre, Cordero. Men vi er også fuldstændig beskæftiget med Abdul Qatar. Han får ikke en ro til at sætte noget som helst sammen. Ej, flot. Mere der er det dybt. Ej, flot. Prøver at jabbe sig lidt ud af problemerne, Cordero, men det lykkes ikke rigtigt, fordi så kommer kaskaderne af slag fra Abdul Qatar. Ja, lidt for vildt sving. Cordero, en mand, der kan tage mod nogle slag. Men han har fire nede der, og han blev stoppet i de fire, så muligheden er der, og det kommer han også fra Qatar. Der er helt sikkert mulighed her. Masser af tid i opgavet over 8 omgange i mellemvægt. Ja, prøv at se, hvor flot er det. Simpelthen, han barrierer det dybt og højt. Lige stød i hooks. Kæmpe, kæmpe talent. Nu bokser han højre fod for os. Katap, så er man altså ovenpå. Han har overskud til det. Kommer fra alle ledere og kanter, Abdul Qatar. To meget, meget gode. Første omgangen. Lad os høre, hvad sådan han siger. Men bliv ude, kun når du vil ind og lave vinkler på, så går du på halv distance på ham. Fordi det er det, han kan jo ikke andet end det der. Godt at variere. Når du skal ud af luft, så lidt uden for distance, ikke? Ja. Jeg vil selvfølgelig gerne have, at Abdul Qatar bliver ude og ikke finder sig til de her clinches med Cordero. Ja, og især når han trækker, når han skal have sin pause, så skal han gå på lang afstand, hvor der er, han er uden for farzonen, og det er selvfølgelig også rigtigt, Søren Larsen, at han siger det til ham. Men også når vi er inde tæt på derinde, og han laver vinkler på ham også, det har vi også øget på, kan man se. Hver gang har vi set, at Qatar lave de her vinkler. Han mangler bare lige at slå bagefter, når han er kommet rundt. Tredje ud af de 8 omgange på denne ond blodaften. Her er flot noget lige fra skulderen, lige højre. Så Qatar har lavet en lille finte på benene først, tager venstre benet over på siden, og så kommer den lige højre. Den forventer man ikke lige på det tidspunkt. Der tror han, Qatar bliver til at slå den venstre dyb i stedet for, når han går derover. Der var den! Ej, hvor er det. Kropslagene. Glimmerne. Bliv ved med det. Trækker tænder ud på Cordero. Gå derover igen, Qatar over på den side, starter på venstre side. Går han på højre side, den anden vej.
går han venstre om. Det er sparsomt, det der kommer fra Cordero. Ja. Han er også bevidst om, at det bliver prompte afstraffet. Han får ikke tid til noget som helst. Den danske mellemvægter. Det er lige før, der kommer sgu næsten hvert sekund. Der har vi så lige 4 sekunders pause imellem der. Kommer igen. Katab, der tager sine små pauser. Her var der til gengæld en ren træf på kinden af Cordero. Dobbelt der med venstre, og så højere ind over. Og ender sin chance nu, og Gud Katab. Kan han lige forstå Cordero's mulighed af kurs. Så han kan indlede sine slagserier. Bevæger sig også ganske fint, Abdul Khattab. Ja, han prøver på at finde en vej ind, fordi han har stadigvæk gode parader. Men der igen, godt set også. Ikke spildt for mange slag ind i paraderne, men prøver at se, om han kan få nogle træffer på hver gang. Flytter så godt her på Dato. Og igen, der er selvfølgelig dybt med også bagefter. Fixeret i hovedregionen lige nu. Kommer også igennem paraderne. Skal igennem dem. Abdul Khattab, flot boksning indtil videre af ham. Men det er en colombiansk jernmand, han står overfor. Der er selvfølgelig opbakningen her i Brøndbyhallen. Ja. Der håber på at se det allerbedste for Abdul Khattab. Han bokser flot nu. Hold op. Nu ser man her. Og igen er frygtelig bange for, om han går tør igen på den tidspunkt. Lad os håbe, det ikke sker, for det der, det er altså flot boksning. Ja, kraft i slagene, kan man ikke sige. Cordero, han besidder. Det er ikke så meget, han tror med, udover sin blotte tilstedeværelse her i Brøndbyhallen. Det er rigtig godt. Styrer bare dig selv. Men ikke smidt heller, han bliver ramt dumt. Den her kombination. Ja, det er flot. Venstre, venstre, højre. Den der er også flot. Vi har set den her over the top flere gange fra højre end fra Khattab. Ja. Godt varier. Og den højre den gang, men tager du den ned. Men når du kan den ned, ned af midt, og så rykke igen. Flot boksning fra Abdul Khattab. På en stor, stor bokseaften. Uden blod er kulminationen senere her fra Brøndby. Den kamp, man selvfølgelig kun kan se som pay-per-view. Det kan man meget let gøre ved at gå ind på viaplay.dk, hvor man ikke behøver at være abonnent i forvejen for at tilgå kampen. Viaplay.dk eller boksekampen.dk. Fjerde ud af de 8 omgange i mellemvægt. Khattab imod Cordero fra Colombia. Nej, for. Ja, det er nærmest Kistler jab, han slår nu. Jeg er også blevet kaldt Kistlers lærling, så det på tiden begynder at leve op til det tilnavn. Ja, det er alle danskere bokser Kistlers lærling. Det er vi alle sammen. Ja, der kommer ikke meget fra Cordero. Det der kommer, det er langsomt. Det er slag i slow motion fra Cordero. Det er 10 kilo for langsom. Og indtil videre ikke en vulkan i udbruddet, Cordero. Nej, den hviler. Ja, så det er langsomt, det der kommer. Man bliver også mærket af den omgang tæsk, han har fået indtil videre af Abdul Khattab, der har gjort det her til tidsmanden. Og her. Flot på kinden. Og det er du selvfølgelig også fuldt bevidst om, at hvis han vinder noget som helst, så skal han bevæge sig lidt mere fremad, og det kan koste. Det er også lidt bekymrende, at man kan tabe med alle de træffer, han har på modstanderen.
der er ikke alverden ponds i hans hænder, for ellers så vil han altså være mere værd mærket nu, for Dato har godt nok fået mange rent i hovedet nu. Ja, vi er jo blevet sendt på genoptræningscenteret. Vi har sagt godnat. Han kan tabe med en tricky modstander. Scorer masser af point mod ham. Men det afgørende træf, det der rammer stikkontakten, det har han svært ved at få effektueret. Ja. Sekunder tilbage med denne fjerde omgang. Ja, man kan se, hvor meget Katap har lært af den der forfærdelige kamp og nederlag, hvor han brændte fuldstændig ud. Han bruger ikke så mange kræfter den her omgang, for han ved godt, den ligger i baghovedet, og hvis det sker igen, så er det slut. Så jeg ved snart ikke, hvad jeg så skal sige. Så ser det skidt ud i hvert fald. Så han prøver på at gemme lidt nu i halvvejs. Og vælger sine slag med en lidt større omhu. Lige præcis, ja. End tidligere set. Ja. Og især er det også frustrerende for Katarbo at se, at der ikke er rigtig nogen virkning. Han ser ikke, at parejerne begynder at falde ned i benene, der begynder at ægse. Det er også træls at ramme så mange gange, uden at der er nogen virkning på det. Femte omgang, Abdul Katab imod Francisco Dato fra Colombia. Et opgør i mellemvægt, sat til 8 omgange her fra Nordic Fight Night. Ondt blod i Brøndbyhallen. Right, igen Katab med træffer, og igen Cordero står imod. Virker stadigvæk til at have fint med kræfter at blive Katab. Ja, han leder og leder og leder efter, det er lige præcis det hul, hvor der kan sætte lige præcis det slag i, som modstanderen ikke ser, som der kan slå ham ud. Oh, det er godt kropslag. Ja, det er flot. To dyber, og så op til hovedet bagefter nedefra. Kom det. Går han så op til hovedet, ja. Og det er nok også nøglen, at han både går på kroppen, og så lige pludselig så kommer den til hovedet. Ja, han skal variere det. Det der, det duer ikke, hvor han slår. Det overhånds ud fra, hvor han står fuldstændig ud af balance på benene. Der skal han træde over først. Fornuftigt nok af colombianer, han holder sin parade højt over, for det er svært at få plads. Der var det igen det. Det er et langt sving, der skal komme hele vejen om for ryggen af det. Sådan. Det ser Jan Christensen ikke. Det var meget udrent, det slag. Og i åben handsk stod op på den anden side. Kæmper Abdul for at finde hullerne. Man ser, han skifter vinkler hele tiden for at se, om han finder en vej ind. Det er for langt udefra, og han står også for tæt på benene ude af balance. Det er bedre. Jabber sig vejen ind til Cordero. Og hvor han på kernen af colombianeren. Ja, nu ser jeg så også, at Katar begyndte at hive efter vejret nu. Tog en ordentlig dyb vejrtrækning og gik så lidt væk derfra. Træk luften udefra. Og kommer så ind igen, hvor han føler, at han har mere luft nu. Han har lært at se igen. Nu går han ud for at finde noget luft igen. Jeg er fuldt bevidst om, at Cordero ikke kommer ud efter ham. Nej, der skal jeg. Han kommer ikke. Han har været på udebaneture i Mexico og den Dominikanske Republik. De to gange, han har været uden for Colombia, har han tabt Cordero. Og også på vej mod et nederlag mod Abdul Katab. Ingen tvivl om det, medmindre han gør noget helt vildt. Eller tanken hos Abdul. Den får en lækage. Ja,
Man kan godt forstå, hvis han er en lille smule frustreret. Det er, han gør mange ting rigtigt, men mangler bare lige det der afgørelse ud, der skal til. Ja, det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Han bokser for rygende, fremragende. Alle slag, forskellige kombinationer, går rundt og laver vinkler på. Han gør alt, hvad han kan, kæmpe godt for at sætte sin slag sammen. Og det lykkes også, men ikke meget virkning på modstanderen, og det er selvfølgelig frustrerende. Det kunne være dejligt at få tidlig fri en gang imellem. Han går også og slår sine hænder rigtig meget ind i hovedet på modstanderen. Det kommer også til at koste på hænderne, håndskader og så videre. Så vinkler på derinde, så du ikke står lige foran ham. Det vil han gerne. Det er det gode kropslag, og så giver godt han op til hovedet. Op til hovedet lige efterfølgende. Altid på afstand med dit hjerte. Og til flere af dem her fra vinklen her, svinget med højeren. Ja. Stilistisk meget, meget flot for Abdul Khattab. Ja, slaget er fint overhåndshugget. Han står der, men han står for ret på ham. Han skal have venstre ben længere over på venstre side, så han kommer over på siden af ham, mens han slår det. Så er han også væk fra kontraslaget. Sjette ud af 8 omgangen i mellemvægt. Her til en blodig Brøndby. Og Abdul Khattab på vej til at fortsætte sin sejrs stime. Han skal altså lige holde hjem selvfølgelig. Og ikke gøre noget unødigt. Cortado sporadisk prøver at vise sig en lille smule frem. Og det tænder så en flamme i Abdul Khattab. Giver ham ekstra blod på tanden. Ondt blod på tanden. Ja. Det er ondt blod i aften, ja. Det bliver det i hvert fald senere. Ej, bokser flot. Og indtil videre ser konditionen fin ud. Nu går han lige ud igen og trækker lidt luft igen. Det er dejligt at se, når de unge mennesker, de lærer noget af deres tidligere kampe. Skal vi have et temposkift snart? Ja, det går lidt tid. Skal vi have kæmpe? Der kom. Yes. Ja, nu holder han selv lidt. Khattab. Det tager selvfølgelig også kræfter fra Abdul Khattab. Og en henstilling til den danske bokser. Om ikke at holde her i Cordero. Der er lidt længere imellem serierne nu fra Khattab. Det var svært at være sidst i opgøret, og Abdul Khattab har selvfølgelig brugt mange kræfter for at få bukt med Cordero. Prøver her med jabbet. Lige ved at komme igennem. Men det er en jernkæbe, han står over for Cordero. Her er det så lidt mere i sin hundeslagsmål for Cordero. Han så også og dekoreret Khattab Sensiglitz. Ja, og de fire nederlag, han har Cordero, det er altså mod rigtig stærke bokser. Ja, så det er ham, der er lidt provokerende, siger, at Khattab skal komme fremad. Ja, det har været en enmandsforestilling indtil videre med Abdul Khattab i en kæmpe hovedrolle. Med et langt hjerte, og de kører ind. Så tæt måske. Så sætter du 3-4-5 stykker på. Og så kommer på sideren. Ja. Hvis du kommer i halvdelen, så ryk der rundt. Slå dig rundt. Så du trækker dig med i midten. Ja, ikke? Efter lyser vinkler, så er Larsen i ringhjørnet hos Abdul Khattab. Ja, gode ord fra Søren Larsen, og det er helt rigtigt, hvad han siger også med det lange jab udefra. Lad med at gå ind til ham og være et easy target for Cordero.
holde dig ude på afstand, når du så går derind, så Søren kan også godt se, at han er svær at åbne op, så vil han have vinkler på, sådan, så han forvirrer modstanderen, kan tabe ved at lave vinkler på. Det lange jab ser vi derude fra. Han er begyndt at røre en lille smule på, så Cordero. Ja, det er lidt bekymrende med de jabs, som Katap han slår ind på næsen af modstander, at han ikke blinker med øjnene. Det burde han have gjort, så altså det siger lidt om, at han har ikke det vilde punch i næverne af Katap. Og det er jo ikke noget, de kan gøre. Noget af det er ude i ringhjørnet. Nej. Mere power under kampen her. Nej. Svært at stille ned op overfor. Her prøver han med serien. Ej, flot. Meget flot. Fire byen hurtigt slag til hovedet. Hammer som stempler ind i hovedet på Cordero. Stadigvæk frisk. Det ser dejligt ud. Det ser godt ud. Ja, i syvende omgang. Han er så hurtigt på hænderne af Abdul. Stadig med overskud. Rigtig godt set der overblik, han skal holde paraden over på det vilde spring. Var det godt. Jabber et lille skridt tilbage. Svinger kort hook ind over. Jabber igen, man ser, han rammer altså pensen hver gang. Her igen. Flot. De kører for Katap. Cool Abdul. Har han det sidste coolness til at gøre det fuldstændig af med Cordero. Det ser svært ud. Det ser svært ud, ja. Her rammer han om trods alt på kæben. Og stadigvæk provokerer Abdul Katap. Gestikulerer tilbage over for Cordero. Og lige tager en dyb med, så går til hovedet igen. Ej, for rammer han har mange gange. Han skal heller ikke lade sig tire for meget af Cordero. Stadigvæk kan tage sine pauser. Og han samler luft ind. Og han leder nye angreb. Kan tabe her igen. Og man ser hver gang Cordero han bare løfter. De to bokshænder skal væk fra indsigtet. Så er han der kan tabe. Lige med det samme. Sætter han offensiv ind til sidst her, men det er syvende omgang. Lidt sent at komme med sådan en. Svært for Cordero, hvis han skal vinde rundt på det her. Det kan han godt, men det kræver, at han slår Katap ud. Husk, stor bokseaften her fra Brøndby. Und blod, Rudi Markussen imod Patrick Wiesen. Den kamp, man kan se som pay-per-view ved at ringe 70-11-20-60. Derudover kan man læse mere om, hvordan man får fat på det her mega-opgør, det her opgør, der er dømt blod kulminationen på flere måneders had mellem de to danske supermellemvægtere. Læs mere ind på boksekamp.dk eller gå ind på viaplay.dk, hvor du kan købe kampen lige så. Syv omgange her. Med afstraffelse, ren afstraffelse af en kolumbiansk bokser, foretaget af dansk Abdul Katap med rødderne i Libanon. Omgang nummer 8. Katap imod Cordero. Herlig slagsøgerne, han står stadigvæk meget, meget provokerende, kolumbianeren. Jeg ikke rigtig føler, at der er nok punch, som vi hele tiden har været inde på, Brian. Nej, han prøver at latterliggøre Abdul og siger, at du kan ikke slå overhovedet. Men jeg håber også, at han er klar over, at han er bagud med 1.000-0. Det er selvfølgelig nok 7 point efter de første 7 omgange. Men altså, han er ikke i nærheden af bare boksen lige omgang mod ham. Ja, han er kommet her til Brøndby for at stå imod, og det må man sige, det har han gjort. Ja, han har gjort en fin kamp med det, han har. Men bestemt ikke noget, der kan matche Abdul Kataps teknik. Det er, der kommer en lille bitte offensiv her fra Cordero til sidst. Og han kan prøve lykken. Her er masser af knockout-sejre. Ja, godt set.
lige jabbet først, og det højre hook er udmærket. Men han når at se det. Hvis han jabber først, så kan han ikke se, den kommer udenom. Ja, så skal der også lige trækkes luft ind fra Khatam. Han lader nemlig tilbage den her sidste omgang. Virker stadig fit og har overskud. Khatam. Ja, det ser rigtig godt ud. Ja, han det godt, og flere slag får han ind på Cordato. Mere af det, og så kan han sætte sig ud og slappe af. Efterfølgende Abdul Khatam. Ja, og Cordato skal nok have et par kort i magnyen med i seng i aften. Godt nok mange træffer, han har fået i hovedet. Bliver der lige taget luft ind til en sidste offensiv fra Khatam. Lad os håbe, det lige slår gnister her til allersidst. Ja, han får lige de sidste 30 sekunder her. Cordato lægger selv an til det. Ja, han vil gerne have flere. Han spiser hver det slag. De er bare stående, han træder ikke engang tilbage. Ja, kom nu her, Hans. Stil dig foran mig, så vi kan slås lidt. Meget, meget provokerende for Cordato. Oj, var det tæt på? Nej, to gange. Ja, det lykkedes. Så det er ved at være ved vejs ende. Nej, det er stærkt det der. Det er godt af. Så ender det alligevel lige med... Ja, ondt på, kan vi godt kalde med de her to boksere til allersidst. En super Khatam opvisning fra start til slut. Ja, det må man sige. Og så fik vi de gnister til sidst, som vi havde kommet på. Ja, god kamp. Og herlig underholdning her til sidst, hvor man virkelig kan se, at der er... Ja, så var der lige lidt, der skulle der af systemet. Ja, igen i modsætning til Dina Torslunds modstander i starten, der bare løber, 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 som ikke skaber nogen god kamp. Det gør Cordato her. Det der her, han sætter sig selv og tager gerne 300-400 slag i ansigtet for at lave en god kamp. Selvom han ikke kan stille noget op, bokser med til et mod Abdul. Så vil han alligevel gerne være med til at lave en god kamp, og det gjorde de. Den her meget rodet og vilde sidste par sekvenser, Abdul Khatam, der samtidig lige viser og prøver på, at han også kan et par dansemoves eller to. Og ender i en lidt hadsk stemning mellem de to boksere. Det er selvfølgelig også noget, der ikke er at være, end at det kan... Ej, fremragende billeder. Fremragende. Med et lille kamp. Adrenalinen kører højt i kampen, og man vil gerne vinde, man vil gerne ramme modstanderen. Men heller ikke mere, end at man kan smile og være gode venner efter kampen. Fremragende. Tror du, Patrick Nielsen og Ole Markussen, de krammer senere i aften? Det er det, jeg er spændt på at se. Det kommer nok an på, hvilken vej det går, tror jeg, før jeg kan fortælle dig om det. Men inden kampen, så vil jeg næsten godt... Låter, at der ikke er venskab. Vi glæder os selvfølgelig til at bage op til det her mega opgør senere i aften. Patrick Nielsen mod Rudi Markussen, en kamp, man kun kan se på pay-per-view her fra Brøndby. Man kan ringe 70-11-20-60 og få guidance til, hvordan man får den kamp. Eller gå ind på boksekampen.dk, nu skal vi have Tukang Koistinen. Ladies and gentlemen, after 8 rounds of action, we have a unanimous decision. Here are the score totals. Zoltan Zeltman and Barry Andresen both had 80-72. Torben Sandman Hansen scored it 80-70. In favor of your winner, from Copenhagen, Abdul Khatam. Klar, klar sejr naturligvis til Abdul Khatam, der tager sin sejr nummer 13 i karrieren. Og midt her fra Nordic Fight Night i Brøndby, der fortsætter vi med Kai Robin Havnor imod Lukas Sigmunds.